Som en opgave for en tv-station inde i Nørrebro fik jeg lov til at gå ud og interviewe nogle mennesker inde omkring byen, fordi at vi faktisk skulle interviewe en særlig fremtrædende kendis, nemlig Carl Møller. Og min særopgave var simpelthen at gå ud og finde mennesker og spørge dem de her følgende spørgsmål, som vi skulle så give til Carl Møller efterfølgende gennem tv-stationen. Kan du nævne nogle fordele og ulemper ved at være et par i byen frem for ude på landet? Der er jo rigtig mange kulturelle tilbud inde i byen, man kan lave sammen. Så at lave en masse forskellige ting sammen ude i kulturlivet. Lettere at gå ud med som par herinde, altså på caféer og teater og så videre. Så et parforhold har nok større muligheder, tror jeg. Okay. Og der er meget forskel. Det holder længere på landet end i en byen. Der er mange mennesker i byen. Man kan ikke koncentrere sig på være sammen. Der er jo en del flere mennesker inde i byen. Altså, i hvert fald hvis det er med en kæreste, man søger, der er det nemmere at finde flere muligheder inde i byen. Ja, altså folk er jo anderledes, må man sige, inde i byen end ude på landet. Er den moderne mand, er han et skvat, eller er kvinden manden overlegen? Moderne mand er ikke en skvat. Og jeg mener heller ikke, at kvinden er ham overlegen. Jeg mener, de er meget jævnbyrdige, kvinder og mænd i dag. Jeg er bestemt ikke kvinden overlegen, og jeg mener heller ikke, at han er en skvat. Nogen er et skvat bestemt, men jeg synes, at han giver fint modspil, hvis man finder den rette. Så der findes både skvat og nogen, der kan give et fint modspil. Yes. Ja, det er det, fordi så skal du følge med. Hvis du er på landet, så har du ikke så meget nok tøj, eller hvad nu du er, eller en flot bil, eller alt det der. Ikke? Man er rigere på landet, end man er byen. Er den moderne kvinde, er han manden overlegen? Betyder det, at det er mænd bedre end kvinder? I dag nej. Der er faktisk alt er lige næsten. Jeg synes ikke. Er den moderne kvinde manden overlegen? Ja, på nogle områder. På andre områder ikke. Hvis du mødte Carl Møller på gaden, hvad vil du så sige til ham? Ja, du kender ham ikke så godt, må jeg indrømme. Men hvad skal jeg sige til Carl Møller? Det ved jeg fandme ikke. Interessant holdning han har i hvert fald. Det jeg har hørt om ham. Jeg vil sige, jeg kender ikke så meget til ham, Anne. Jeg har da set nogle udsendelser med ham. Og jeg synes, han er lidt ekstrem. Måske sætter tingene lidt meget på spidsen, for jeg synes egentlig ikke, det er så, hvad skal jeg sige, så, altså som jeg siger, mænd og kvinder er meget jævnbyrdige. Og hvis en mand er meget overlegen, så tror jeg nok, jeg skal finde ud af at få lavet om på det. Det her med, at han gerne vil gøre mænd til mere mænd, og give dem nogle redskaber til, hvordan at de kan håndtere kvinder bedre, eller hvad det er, han gør. Det er kun fint, at der er bestemt også nogen, der trænger til det. Jeg tænker, at nogle af metoderne kunne måske være lidt anderledes, så der kunne måske være nogle kvindelige instruktører på nogle af hans kurser, eller forskellige ting, så han kunne få nogle andre vinkler på, hvad det er, at vi kvinder gerne vil have i mænd. Måske det er lettere, hvis folk hjælper, og folk, der går efter sin kærlighed, ikke efter alt det der moderne eller tingene. Ja. Er det nemmere at være kvinde nu, end det er at være mand? Det tror jeg bestemt ikke. Det er måske nemmere at være kvinde i dag, end det var for 50 år siden, men jeg tror ikke, det er nemmere, end at være mand i dag. Ja, det vil jeg tro, det er let at være kvinde. Ja, det tror jeg. Det vil jeg ikke mene, nej. Jeg tror, vi har forskellige udfordringer, så jeg tror ikke nej. Det er hverken lettere eller sværere. Jeg tror, vi har mange forskellige udfordringer, men jeg tror, at på nogle områder har kvinder flere udfordringer, fordi der stadigvæk er nogle kønsrollemønstre, der hænger fast. Nogle gange de kommer om på helt op til, hvis man er sammen med... det kommer om på... Altså, hver mand, det er nemmere nogle gange, så har du, hvis du har alt, så har du mange kvinder. Ellers så må du vente rigtig lang tid og finde kvinder, ikke? Og så, ja, på den måde, så folk, det er vigtigt, du er lidt rig i dag. Er penge Gud?
Det kommer lidt an på, hvilken kontekst det bliver stillet op i, tror jeg. For nogen, for andre ikke. Nej, det tænker jeg ikke. Det der har jeg aldrig været helt glad for, det der motto. Pikken er fantastisk, men gud nej. Ja, til nogen, men der er tit dem, som har stor pik, de har altid optaget, ikke? Dem, som er lille pik, de er på gaden. Det er svært, sådan er det i dag, ja. Absolut ikke.